Hej og velkommen til Ea Biler. Mit navn er Bjørn. I dag vil jeg fortælle lidt om Toyota Corolla. Corollaen kommer både som en hatchback og som en stationcar. Den kommer med tre motorvarianter. 1,2 turbo på 116 heste, 1,8 hybrid på 122 heste og vores stærke 2,0 hybrid på 180 heste. Alle vores Corollaer har Toyotas innovative banebrydende sikkerhedssystem med, som blandt andet betyder automatisk nødbremse, også for fodgængere. Lige i øjeblikket har vi nogle vanvittige privat leasingpriser på Corollaen, og vi har også nogle særdeles attraktive kampagnepriser på den. Priserne, dem kan I finde hos os. De er også på eabiler.dk. I kan finde os i Helsinge, Frederikssund og her i Hillerød. Vi glæder os rigtig meget til at se jer. Kan I have en rigtig god dag.